Folkesundhed, helt kort sagt, jamen, hvordan undgår vi, at personer bliver til patienter? Det handler hele tiden om befolkningen, om grupper, store grupper af mennesker, og hvad der sker for dem. Og derfor så er det hele befolkningen, vi skal ud og måle på, og det er også befolkningen, vi skal analysere i vores statistiske analyser. Hvor kan vi komme længere? Hvor kan vi skubbe vores viden? Tænk i den der måde, hvor det ligesom handler mere om at komme op med det gode spørgsmål, som kan undersøges. Og det kan mindst lige så godt komme fra studerende, som det kan komme fra ens kolleger. Og der sætter jeg enormt meget pris på at være sammen med dygtige studerende. Og så kan vi sammen blive klogere på det, i håb om, at vi selv kan bidrage og selv udvikle forskningsfeltet. Det synes jeg er noget af det mest unikke ved at være på Aarhus Universitet.